Gentlemen, we have called you together to inform you that we are going to overthrow the United States government. You still think that jet fuel brought down the World Trade Center? Er han anholdt siden, han har fået taget fat i ham? Det er personlighedskrænkelse. Man siger, er han anholdt, han har rørt ved ham? Er han blevet anholdt, eller hvad? Politiet må ikke tage fat i folk, uden de anholder dem. Han kan kun tage naboen på og skrive falske underskrifter. Politiet må ikke tage fat i folk, uden de anholder dem. Forskellen er en. Han forstår der, at jeg ved nogen derinde. Hallo? Derinde bag vi der. Og det fortæller jeg. Og lad mig gerne komme ud, der er nogen, der gerne vil tale med jer! Vi er på vej ud! Vi ved, det kan være! Det er sådan her sammenhold ser ud, når befolkningen kan finde ud af at stå sammen mod den nye verdensorden. Det er jo det, jeg kæmper for på mit tagteam.org forum. Så får jeg ballade. Markus, du skulle stå på lag. Det skulle stå dans. This is how it looks when people stand together. We could use this kind of volume of people for the Bilderberg demonstration. Let's film each other. Herlighed til folket! Ud med krig og had! Herlighed til folket! Ud med krig og had! Ind til kærlighed! Så står jeg herinde foran borgen, inden foran den største terrororganisation næst efter PET her i Danmark, hvor at kritbanditter er i gang med at lave budskaber til politikere og royale, når de kommer her til borgen. Herover har vi demonstrationen, som i dag består af en masse mennesker, der, hvor nogle af dem er ude og gå hånd i hånd om borgen. Så her, så er der så lige et budskab til de royale og politikerne, deres lakajer, når de kommer ud fra borgen. Og det samme herhenne. Så er der også lidt citizens information for mig her. Og det samme den anden vej, når man kommer fra den anden side. Og det er så det. Det er mit budskab på denne demonstration her i København. Denne omgang er jeg spredt budskabet om mit forum, om min information. Og så har vi så her det high-tech militære anlæg til at beskytte terroristerne mod befolkningen. Her kommer der så lidt mad til terroristerne på vognen. Lidt mainstream medie. Det er simpelthen terroristernes højborg i Danmark, vi er samlet ved i dag. Det er skide på. Nej, du skal ned i skrænt til det der. Skam dig! Skam dig!
Skam da! Skam dig! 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 Skam dig!